India Pale Ales er en øltype, som på samme tid er noget af det mest moderne, og samtidig så har den en rig og interessant historie. IPA'en stammer slet ikke fra Indien, som mange tror. Den er fra England. Den blev eksporteret fra England til fjerntliggende lande fra omkring 1700-tallet. IPA'en indeholder voldsomme mængder humle. Det gør simpelthen, den er lidt mere modstandsdygtig på de lange rejser. Og det betyder så også noget for smagen, for IPA'en den smager af alt det gode, som kommer fra humlen.